Lommen kender I. Så har jeg lavet sådan nogle kategoriark. Jeg kan nemlig godt lide, at pengene er sådan lidt puttet. Det synes jeg giver sådan et lidt mere enkelt udtryk. Størrelsen på kategoriarket er sådan rimelig stramt her nede i, men det kan godt lade sig gøre forsigtigt at få den ned i lommen uden at skade den alt for meget. Så har jeg lavet et lille regnskabsark. Kan man også godt have glæde af for at lige at bevare overblikket i systemet. Den har jeg lavet lidt mindre, fordi det vil jo typisk være sådan en, man skal tage ind og ud nogle gange. Pengene passer lige hernede i, og man kan se det, man har brug for.